Hej og velkommen til Tos med Heidi. Hvad er sten? Hvor kommer de fra? Og hvad består de af? Vi ved, at alle sten har været del af noget større, en klippe eller et fjeld. Sten og mineraler har forskellig hårdhed og kan inddeles efter Mohs skala. Man bruger blandt andet denne hårdhedsskala som en måde til at hjælpe med at identificere mineraler på. Og det kan man gøre ved at ridse ind i et mineral med et andet stof, som har en kendt hårdhed. Bjergarter og dermed sten er opbygget af mineralkorn. Stenkorn kan have afrundede eller skarpe kanter. Korn med skarpe kanter kaldes krystaller. Den lille animation, der kører her i baggrunden, er det, som vi kalder grain growth, og på dansk kornvækst. Og det viser kornvækst i størrelse af korn i et materiale ved høj temperatur. Jo mindre korn er, jo hårdere er materialet. Og man kan se det samme mønster her med kornvækst i sæbebobler. Vi inddeler i dag sten eller bjergarter i 3 typer: magmatiske, sedimentære og metamorfe. De magmatiske bjergarter, som er de vulkanske, dannes, når smeltet bjergart afkøles og størkner. Hvad er magma? Det er en super varm blanding af smeltet og halvsmeltet sten, der siges at flyde dybt under jordens overflade. Og så længe det er under jorden, kaldes det magma, og det ændrer navn til lava i det øjeblik, det når jordens overflade. Og når denne lava så afkøles, dannes der vulkansk klippe. Og det er altså en af de 3 hovedgrupper, man inddeler stentyper i. Vi lærer, at jorden er opbygget af lag: den indre kerne, den ydre kerne, kappen og skorpen. Og at magma stammer fra et sted enten i den øverste del af jordens kappe eller nederst i skorpen. Magma kan dannes på forskellige måder, og det har at gøre med magmaens vej til jordens overflade. Det er tryk og varme, den møder på sin vej, samt vand og andre faktorer, der kan have indflydelse på smeltepunktet. Man mener også, at vulkaner er placeret over såkaldte magmakamre. Hvis vi nu sådan rent hypotetisk forestiller os, at vi ikke ved, hvor den reelle overflade på jorden er, og at vi har gamle ruiner i mange lag under det, som vi kender som jordens overflade. Som hvis vi kigger på bundene af vores verdenshave, så kunne det jo ligne gamle byer. Men hvis vi forestiller os, at der er ruiner fra tidligere reset, og at disse ruiner under de rette omstændigheder kan danne smeltet sten. Her tænker jeg på Lemurys vulkaneksperiment. Nicolas Lemery var en fransk kemiker, født i 1645. Han var en af de første, der forsøgte at forklare kemiske reaktioner mellem små partikler. Han opdagede, at varme udvikles, når jernspåner og svovl gnides sammen med vand. Og dette begravet kun få meter i jorden kan efterligne et vulkanudbrud. Han betragtede dette som et potent middel i årsagen til vulkansk påvirkning. Og vi har jo alle 3 elementer i jorden under os, både jernspåner, svovl og vand. Når vi taler om smeltet sten, så vil jeg lige vise 2 små videoer af, hvordan man kan smelte sten. Hello, I'm here to show the power of a Fresnel lens. The particular lens I have concentrates the light down to a point, which means it is extremely hot. So I have a rock on a stack of cinder blocks here. Just turns it red hot and it melts it. Now this particular rock is volcanic rock, so it's igneous, and when it heats up and melts, it's pretty much exactly like hot lava.
and then when it cools back down, it's like obsidian or dark glass. It's very interesting. So I'm going to move this up so you can see what it's doing to the rock. You can see some of the areas that have cooled are almost like glass. I funneled sunlight through this giant lens from an old TV onto an amethyst gemstone, and I compared it to a lava rock and a piece of glass. I put the blue glass on the hot seat first, then aimed the solar death ray right at it. The concentrated solar energy quickly melted the sharp edges off the glass into a blue glob. When I took the light off, the glass glowed and then cooled into this beautiful sapphire sphere. I then aimed the solar death ray at the rock, which quickly melted into glowing hot lava. I turned the rock so I could use the bright light to melt all sides of it. It takes hellish temperatures to melt rock like this, and when I took the light off, it glowed and then cooled into this black glassy obsidian. The amethyst gemstone was totally different. Under the bright light of the solar death ray, it turned from purple to bright white quartz. What I ended up with was black obsidian, beautiful melted glass, and white quartz that had once been amethyst. Den næste type af sten er de sedimentære. Og til det har jeg også en lille video, der kort forklarer, hvordan vi i dag mener, at sedimentære lag opstår. The Yorkshire Dales National Park covers 1,500 square kilometres. Different parts of the park have different surface rocks. Why is this? 350 million years ago, it was under a warm, clear tropical ocean. Skeletons of sea creatures collected in the bottom, in layers. The sea became shallow and silty mud was laid down. Under its weight, the sediments were squeezed into limestone that cracked into vertical joints. Later, rivers washed sand into the sea. The mud hardened into shales, the sand into grit and sandstones. Then layers of younger rock built up on top. Earth movements cracked the whole crust along fault lines, and all this time erosion was shaping an undulating surface. Then in the last few million years, great ice sheets scraped away at the landscape. As they melted, they left sharpened peaks in some places and bare limestone in others. And the meltwater continued to run off over the fault line, cutting deep coves and gorges. Nå, men videre til den sidste stentype, som er de metamorfe bjergarter. Metamorfe bjergarter dannes ved, at varme og tryk og mineralrige væsker, eller en kombination af disse, ændrer den oprindelige bjergart til en helt ny bjergart. Den oprindelige bjergart kan enten være sedimentær, magmatisk eller endda en anden metamorfart. Ordet metamorfisk kommer fra græsk og betyder at ændre form. Nu har vi hørt lidt om, at meget af vores historie går mange år tilbage i tiden. Men hvordan ved vi med sikkerhed, at det er korrekt? I dag mener vi at kunne datere meget præcist tilbage i tiden, både i is, vand og sten. Men som du nok kommer til at høre, så vil jeg bruge ordet antagelse en del gange. Jeg har ikke selv nogen idé eller agenda til, hvor gammel jeg ønsker jorden skal være. Jeg ønsker nok bare at prøve at finde sandheden. Forskere, der fortæller os, at is er millioner år gammel, antager, at hvert lag repræsenterer et år. Hvordan ved vi, at et lag er lig med et år? Vi ved, at fænomener som storme blandt andet også afsætter lag. Og da man i 1992 gravede et fly fra 2. verdenskrig fri fra isen på Grønland, så var flyet, som var blevet døbt Glacier Girl, dækket af 80 meter is. De 80 meter is bestod af tusindvis af islag, og ville dermed indikere, at flyet havde ligget der i mange tusinde år, og altså ikke blot 50 år.
det vidner lidt om, hvor hurtigt lag kan akkumuleres. Altså medmindre 2. verdenskrig foregik for tusinder år siden. Nå, men vi har jo også den anden dateringsmetode fra søer. Når man kigger på sedimenter af lag i søer, så er det en historisk fortolkning at antage, at sedimenter øges langsomt med en konstant hastighed. Undersøgelser har vist, at flere lag dannes som et resultat af let nedbør, øget flodstrøm og øget snesmeltning. Hvad så med datering af fossiler? Fossiler er ofte ikke dateret direkte, da brug af kulstof 14 kun kan datere nogle tusinder år tilbage. I stedet finder man alderen på de omkringliggende lag af enten aske eller klipper, der ligger over eller under fossilet. Metoder, der bruges til at datere bjergarter, omfatter måling af isotoper, men det er lidt snørklet, så kort fortalt er man nødt til at antage en masse. Den store uoverensstemmelse. Stenlag, der er 520 millioner år gamle, ligger oven på lag af sten, der stammer fra 1,8 milliarder år siden. I 2021 gjorde et hold forskere brug af en teknik, der undersøgte den varme, som stenen gennem tiden har udsendt. Og de mener nu at kunne forklare denne store uoverensstemmelse. De siger, at ødelæggelserne stammer fra en event, der skete for 700 millioner år siden. Dengang et forhistorisk superkontinent ved navn Rodinia revnede. Det gamle kontinent skulle efter sigende have revet dele af kløften i hver sin retning, som så skyllede sten og bundfald ud i havet. Det er derfor, der er opstået dette hul i tiden mellem stenlagene, hvor stenlag fra vidt forskellige perioder er endt oven på hinanden. Jeg synes bare, vi skal lade det synke lidt ind, og lad os se på, hvad vores øjne fortæller os. Prøv at kigge lidt på billedet. Her er der efter sigende 150 millioner års forskel i lagene. 504 millioner år gammelt, 340 millioner år gammelt, 504, 340. Det ligner jo bare en ældre murstensvæg. Ja, så man kan sige, at vi har et problem. Vi kan ikke direkte måle alderen på stenen, og der er rigtig mange antagelser involveret. Hvordan ved vi for eksempel, hvad de oprindelige betingelser var i stenprøven? Hvordan ved vi, at mængden af elementer ikke er blevet ændret af andre processer i fortiden? Ja, hvordan ved nogen, at henfaldshastigheden har været konstant siden klippen blev dannet? Svaret er, det ved de ikke. Generelt synes jeg, at vores teorier om jorden er lidt hullede. De fleste vil i dag kunne genfortælle, hvad de har lært i skolen, og det er, at vi er en ubetydelig lille kugle, der hvirvler rundt i et stort univers, der opstod for 13,8 milliarder år siden ved en eksplosion startet ud af ingenting. Hvis menneskene bliver oplært og ser og tror på det, de lærer, så er det også det, der er deres virkelighed og det, de navigerer efter. Så kan man sagtens have skolebøger, lærere, professorer, som alle er udlært og oplært efter noget, som de tror er rigtigt. Nogle gange tænker jeg, at vi er et stort forsøg her på jorden, og så er der nogen, der trykker på en knap og sender et eller andet tos ind til os for at se, hvordan vi reagerer. Ja, måske der sidder nogen med en stor skål popcorn og smågriner og tænker, jamen hvad laver mennesket nu? Hvad tror jeg? Ja, jeg ved det ikke. For jo mere jeg graver ned i ting, jo mere finder jeg ud af, at jeg ingenting ved. Og det er stort set inden for alle områder. Og det er vigtigt, at vi bliver ved med at være nysgerrige og stille spørgsmål til alt omkring os.
Jeg har i mange år haft stor interesse for gamle bygninger, sten, huler og miner. Og jeg har blandt andet fået inspiration til flere af de steder, vi skal kigge på om lidt fra disse kanaler. Her over de sidste 5-6 år er jeg begyndt at se anderledes på sten. Og det er som om, at når man først har set det, og hjernen har omsat det, så kan man ikke gå tilbage igen og se det, som man gjorde før. Nå, men nok snak. Nu vil jeg tage med ud på endnu en rejse i en måske meget stor omgang tos. Og om det vi ser er naturskabt eller menneskeskabt, ja, det må du være dommer for. Og hvis du ikke er enig, så kunne det måske være lidt inspiration til nye rejsemål ude i verden. Den første del af rejsen tager os til Grønland. Og disse flotte mursten siges at være 600 millioner år gamle sedimentære lag. Okay. Jeg pauser lige her for at vise, at det ligner en gammel murstensvæg. Og når man først begynder at se det på den måde, så ligner det hele her jo bare en gammel ruin. Thought this may have went around, but it is not. It just stops here. Yep. Looks like a good place for snakes, though. Yeah, let's get out of here. All right, so I don't know how well you can see it, but right there is an opening. Looks like a little arch. Zoom in there. Yeah, it's hard to tell from this angle, but yeah, we're gonna go over there and check that out. Okay, this is the back side of that little arch area. Go up here and check it out. It's cool. So we got this little tree that's growing in here. Yeah. Oh yeah. Let's get up in here. Og igen her synes jeg, at det er meget tydeligt, at det ligner en ruin. Yeah, so what's neat about this layer here, this is not going to stay here this long, but then it's got these layers up above. Og her ligner det mere, at murstenene er dækket i noget pus eller gips. Det kunne være noget, der var smeltet ud over eller løbet ud gennem tid. So it may. So it looks like this is formed from, these layers just shelving off or calving off over time. Ja, her kan man næsten se formen på bygningen. Og også indikationer af, hvor der har været vinduer og måske døre. Maybe some raccoon tracks also. So yeah, just a really active area. I did notice some like red. Look at that.
almost looks like a brick coming out of the wall. Ja, og han siger det jo selv. Det ligner en murstensvæg. Huh. Yeah, iron oxide. Really prominent within this bottom section. Huh. And there's it's just the whitest layer down here. Yeah, so that's a really neat layer here at the bottom. Huh, it almost looks like plaster and brick. Så hvis det ligner en and, og opfører sig som en and, og siger som en and, så er det nok en and. Og her er lidt flere billeder fra samme område. Hullerne i stenen kaldes for tafoni. Tafoni er huller, der udvikler sig i sten og kan være både små og store huller. Ordet menes at stamme fra det sicilianske ord for huller, tafoni. Det kaldes også bikageforvidring eller schweizerostklippe. Der mangler dog en officiel enighed i, hvordan disse huller er opstået. Der findes en række forklaringer. Ja, faktisk fandt jeg 8 forskellige svar. Nogle mener en dag, at det tager tusinder af år at danne. Nogle af disse huller ligner det, der sker, når murstenen smelter og kun efterlader cementen. Dette er også et sted med tafoni. Og går man indenfor, så har de været gode til at udgrave klippen, så det indenfor også ligner noget, der er smeltet. Ja, og en dag formåede at udgrave smeltede trappetrin. Er det ikke mere sandsynligt, at alt dette er opstået på grund af en ekstrem varme? Og det leder os til Ayers Rock i Australien. Det er kun toppen, vi ser af denne store klippe, og man mener, at den fortsætter 6 kilometer ned i jorden. I min søgen på forskellige svar fandt jeg en, der har forsket i tafoni i Ayers Rock. Og udover tafoni, så nævner han, at denne klippe har et lag hæmatit, der er 3 cm tykt. Et lag, der dækker det fuldstændigt. De fleste forklarer den røde farve med jern, der er oxideret eller rustet gennem tiden. Men den eneste måde, han kan forklare dannelsen af så meget hæmatit, så tykt, er ved en masse varme. 800 til 1000 grader Celsius. Han mener, at tafonihullerne opstod, da klippen smeltede under denne store opvarmningsbegivenhed. Og det svar passer også ind i min teori, nemlig at vi har haft flere store katastrofer eller reset gennem tiden, der fuldstændig ødelagde det, som var her, og kun efterlod små beviser hist og her. Jeg fandt også denne vandrerute i Spanien, hvor man kommer forbi nogle interessante sten. Og det her, det ligner en bygning, der er kollapset.
Ciao, Parmigiano. Margarita. Da jeg søgte efter Tafoni, kom jeg forbi dette billede fra Pompeji. Hullerne på søjlen kunne næsten ligne Tafoni. Og når man siger Pompeji, så er man jo nødt til lige at tage et smut forbi de små gader. Mange af søjlerne er opbygget af mursten og dernæst dækket med cement eller noget andet. De næste 6 minutter fortsætter vi videre rundt i verden, hvor vi skal se på flere af de såkaldte sedimentære lag. Lagene her er 160 millioner år gamle. Formet fra skifer og sandsten gennem de sidste 200 til 500 millioner år. Og det har efter sigende stået sådan her i ca. 6.000 år. – 400 millioner år gammelt. – 200 millioner år gammelt. – 520 millioner år gammel. Og dette sted siges at være 1,2 milliarder år gammelt. Og måske man kunne kalde det her for en murstensbestiger. Og her er lidt billeder og video fra min kollega Taufik fra hans tur til Libanon. Alderen på klippen siges at være flere millioner år gammel. Og her er vi i Frankrig, men det minder meget om det vi lige så i Libanon. Og her er et sted man kører forbi hver dag, hvis man bor i området, uden at tænke videre over det. Og ja, det må være meget gamle mursten, fordi de siges at være 1,6 milliarder år gamle. I dette område er der udgravet omkring 343 rum. Kunne det tænkes, at det engang var store bygninger,
der senere er overtaget af efterkommere efter et reset. Og at de så har gravet lidt hister her for at udnytte det, som var tilbage. 200 millioner år. Og ja, her har naturen selv bygget en dæmning. Og nede i vandet finder vi det meget besøgte monument. Og det siges også at være naturligt formet. Og det vi ser her skulle være en rest fra et vulkanudbrud, der skete for 30 millioner år siden. Og fra de sedimentære lag til noget, der minder lidt mere om smeltede bygninger. Og vi starter ud med Kappadocia i Tyrkiet. Ja, det er utroligt, hvad naturen kan skabe, og samtidig gøre det så ens over det hele.
og vi fortsætter i Tyrkiet med en stor omgang nedsmeltning. Denne gamle by i Tyrkiet er også virkelig interessant. Og prøv at se lidt på alt det, der foregår ude i baggrunden. Det virker som om, at det var nogle kæmpe bygninger, der stod her engang. For et par år siden blev byen dog bevidst oversvømmet, og det gjorde den, da et dæmningsprojekt ledte floden ind over området og dermed oversvømmede denne historiske by. Og her er vi i Stenskoven, eller Smølfebyen, som den også kaldes. Og det her opstod for 4 millioner år siden efter et vulkanudbrud. Og dernæst skulle vejr og vind have formet dem. Og de her, de ligner det, vi så i Smølfebyen. Dog er dette et resultat efter et vulkanudbrud, der skete for 25 millioner år siden. Så de her, de er 21 millioner år ældre end dem i Smølfebyen. Og lidt mere stenskov. Og flere udgravede huler. Og dette sted opstod efter et vulkanudbrud for over 1 million år siden. Selve fortet består af det her område markeret med rødt, og resten siges at være udgravet fra bjerget. Og her er lidt flere af de udgravede huler. På et tidspunkt i løbet af de sidste 2 millioner år flød floden over klippefladen og dannede de forstenede vandfald og huleboliger. Så er turen kommet til Petra, The Rose City. Ordet Petra betyder sten, og man mener, at disse huler, templer og grave blev udskåret for omkring 2000 år siden. Hvad nu hvis det vi ser er noget andet?
og vi fortsætter i Jordan. Cirka 100 km syd fra Petra finder vi dette område, som også er kendt som Månens dal. Engang var dette sted et blomstrende internationalt handelscentrum, og det har stået uforstyrret i næsten 2000 år. Men i 2019 åbnede Saudi-Arabien op for turisme. Og alt dette sand er det pulveriserede bygninger, der er blevet til sand. Eksperterne er lidt uenige om alderen af Saharas ørken. Nogle mener, at ørkenen blev dannet inden for de sidste par tusinder år, mens andre antyder en længere historie, hvor Sahara blev dannet for mellem 5,3 og 2,6 millioner år siden. Og den er fuld af historier og skjulte perler, som kun meget få af de mest eventyrlystne rejsende får at se. Og så har vi et gammelt David Rumsey-kort her fra 1450. Ja, og som I kan se, så er kortet omvendt. Og her kan vi se, at Algeriet er kaldet Barbaria. Og der er masser af strukturer og indikationer af gamle bygninger i området. Måske det er dem, der er blevet til sand. Og jeg fik også lyst til lige at kigge på Danmark. Og jeg tror, det er det, der kaldes datia her på dette kort. Nå, men jeg kan bruge timer på at kigge på gamle kort, så vi må hellere komme videre. Og vi fortsætter med Utah. Og man siger, at dannelsen startede for 300 millioner år siden. De siges at være dannet for 150 millioner år siden. Og her skal vi til en af Irans øer.
Og her er vi kommet til Afghanistan. Og disse ruiner, ja, det ligner jo, det hele måske har været en stor bygning på et tidspunkt. Og herude bagved i horisonten, der kan man se de kendte buddhaer, eller det som er tilbage efter ødelæggelserne. I 2001 ødelagde Taliban de 2 buddha-statuer under et angreb. Og her er vi kommet til en meget lille landsby i Spanien. Og så lige et smut forbi Thailand, hvor vi skal se på nogle helt unikke klippeformationer, eller måske en rest af gamle bygninger. For et par 100 år siden, efter et jordskælv, revnede der en stendør og faldt ned. Og først her indså de lokale, at der var et kammer inde i stenen. Døren var så godt lavet og passede så perfekt ind i døråbningen, at ingen kunne se, at der faktisk var en dør. Og denne historie har jeg fra denne YouTube-kanal. Og prøv at lægge mærke til alt det ørkenlak, der er på disse sten. De sorte striber og pletter, vi ser på klippefladen, kaldes ørkenlak eller klippelak og er manganoxid. Det siges, at det dannes, når manganmolekyler går sammen med oxygen og dermed danner manganoxid. Der er ingen, der helt kan blive enige om, hvordan det dannes, og der findes flere forskellige hypoteser. De fleste er dog enige om, at det tager tusinder af år at danne. Og alligevel ikke, fordi man har set ørkenlak dannet på mindre end 50 år i Mojave-ørkenen. Og ja, nogen mener en dag, at det er rumvæsener fra det ydre rum. It takes us to southeastern Utah. It's kind of science fiction. What if we're surrounded by an alien life form that's so weird scientists can't even detect it? A Colorado professor thinks that might be the case, especially in southeast Utah, and she's urging NASA to investigate. Science and nature specialist John Hollenhorst explores very strange but intriguing speculation in an exclusive story. It's there all over the place, in almost any desert with deep canyons and soaring cliffs. So big and bold, it's easy to see, and yet so unobtrusive, it's often overlooked in the awesome scenery. It's called desert varnish, huge dark blotches, a film that covers sandstone cliffs, usually black, sometimes red, often very shiny, reflecting the light of the desert sun. The truth is, nobody really knows, and the scientific mystery is what leads to some highly interesting speculation. Nobody has an adequate explanation. Carol Cleland runs a Colorado think tank called the Center for the Study of Origins. She says desert varnish has stumped scientists ever since Charles Darwin puzzled over it almost 2 centuries ago. Darwin wondered whether they were biological.
In other words, is some form of microscopic life involved? Something captures iron and manganese from the soil or air and glues it to the rocks. It sounds like bacteria, but no one has yet detected any microbes that do it. So scientists are divided on whether desert varnish is caused by something alive or not. Two different sides trying to explain it. Each one thinks they're right, and each one can't explain certain striking features of it. Eksperterne er altså langt fra enige, og vi ser det jo også på nyere og moderne bygninger i dag. Jeg fandt en forskningsartikel, hvor de analyserede de aflejringer, der findes på Smithsonian Castle i Washington D.C. I 2007 opdagede de begyndende sorte pletter på bygningen, men hypotesen om, at det var relateret til ørkenlak, blev først gjort i 2013. Og dette fort er 565 år gammelt, og her er der masser af ørkenlak. På alle nyere bygninger bliver det ikke beskrevet som ørkenlak, men derimod som manganudtræk. Jeg tror bare ikke rigtigt, der er den store forskel. På mange af de gamle klipper og sten med såkaldt ørkenlak ser det ud til, at det løber nedad, frem for noget, der opstår direkte ud fra stenen. At kilden til det kommer fra toppen og på en eller anden måde er smeltet eller løber ned af stenen. Kunne det tænkes, at dette engang var store gamle bygninger, hvor man havde noget på toppen af bygningen, der gennem årene er løbet nedad, og dermed har forårsaget det? Ja, så vi ved en masse om manganudtræk i mursten, men ørkenlak er altså stadig et mysterie for os. Og ja, jeg tror jo bare, det er det samme, og som vi allerede har været inde på, så tror jeg, at meget af det, vi ser som naturlig sten, blot er ruiner fra en glemt fortid. Og at det altså ikke er noget, der tager tusinder over denne, eller er påvirket af rumvæsener fra det ydre rum. Og fra ørkenlak til pyramider, eller pyramideformede bakker. Vi starter ud med et lille klip omkring den bosniske pyramide. Det har skabt en stor debat, og de såkaldte eksperter mener ikke, at det er en pyramide. Og de hensyder til, at det hele bare er et mediestunt, der skal tiltrække turisme. We took samples from these blocks, sent them to 7 institutes for materials, Politecnico di Torino in Turin, Italy, then Geopolymer Institute from France, Czech, Slovakia, Bosnia. They all told us this was an artificial concrete. Our concretes, when it comes to the hardness, are in the range from 10 to 60 megapascals. This one here, after we analyzed 50 samples, are in the range from 74 to 155 megapascals. Wow. The best quality ever. Between concrete blocks, we have discovered fossilized leaves. It got there during the construction phase. So the real age of the Bosnian Pyramid of the Sun is 33,600 years, which makes it the oldest pyramid ever. Og dette siges at være en naturlig bakke. Og her er lidt flere naturformede bakker i Italien.
eksperterne modsiger argumentet om, at denne bakke er en pyramide. De mener, det er naturligt opstået. Omkring 38 af de kinesiske pyramider er placeret tæt ved Xi'an. Og sådan her så disse pyramider ud i Mexico, før de blev opdaget som pyramider. Ja, alt det geometri, det er utroligt, hvad naturen kan klare. Alt fra trekanter til firkanter og cirkler. Og her har vi så nogle naturskabte kugler. Og denne her er en naturlig pool, som blev skabt gennem tusinder af år af moder natur. Før man opdagede Herodium, så troede man, at det bare var en bakke eller et bjerg. Det var tidligere kendt som Frank Mountain eller Mountain of Little Paradise. Og her har vi så et såkaldt vulkankrater, selvom der kun er rygter om et tidligere udbrud. Man mener, at det var i udbrud i 1937, men der er ikke rigtig nogen beviser for det. De ældste drøbsten siges at være 2,2 millioner år gamle. Igen et vanvittigt tal, som er blevet bestemt enten ved radiometrisk dateringsteknik eller ved ESR-datering. Disse metoder afhænger af antagelser. Antagelser, som vi måtte have om fortiden, samt dannelsestidspunktet for drøbstenene. Kunne det tænkes, at det er et levn fra en eller flere store katastrofer, der ødelagde den verden, der eksisterede på det tidspunkt? De næste steder vil vise er nemlig ikke drøbsten. Det er nedsmeltede mursten. Det første sted er fra Rusland i Fort Zverev. I 1970 udbrød der en ødelæggende brand, der raserede i flere uger. Det var så varmt, at det smeltede murstenene, så de dryppede ned som drypsten. Og der skal altså noget varme til, for at det kan ske. Murstenens smeltepunkt er nemlig omkring 1500 til 2000 grader Celsius. Til sammenligning vil en stor benzinbrand opnå temperaturer på omkring 1100 grader. Et andet sted, der har noget lignende, er i det sydvestlige Tyskland. Her skal vi til Isteiner Klotz, et område med 113 militærbunker. Bunkeren, som vi skal se, tjente som brændstofdepot under 2. verdenskrig. Og tyskerne satte selv ild til stedet for at forhindre, at det skulle falde i fjendens hænder. Mann, wir haben sowas in Köln auch. Wow, was ist denn das? Vom Brand sind die ganze Backsteine geschmolzen. Ach, was hat denn hier gebrannt? Benzin, die Fässer. Ach so. Hier war doch von der Wehrmacht. Oh, hier sehen wir es nochmal. Boah, krass. Oh, Silent Hill, Leute. Das ist Silent Hill. Oh. Mega. Aha, wunderschön. De næste steder, vi skal besøge, er primært bygninger på klipper. Og selvom det giver mening at bygge højt oppe for at få et godt overblik, eller for at sikre sig mod eventuelle fjender, eller måske for at kamuflere sig ind i omgivelserne, så er der bare flere af disse steder, der minder om noget andet.
Dette sted er berømt for sine ruiner på toppen af en 180 meter høj klippe. Selve klippen er en såkaldt lavaprop, og det er en rest, der skulle være tilbage fra en gammel uddød vulkan. Stenmasserne blev dannet for omkring 60 millioner år siden. Klippen, som denne ruin er bygget ind i, ligner resterne fra en endnu ældre ruin. Dens oprindelse går tilbage til for 5.000 år siden, da en seismisk bevægelse skabte 2 plateauer, der blev adskilt af denne storslåede kløft. Og her igen noget, der ser lidt mystisk ud. Og det her er et slot, der er bygget ind i en hulemunding. Og dette er en naturlig bakke, hvor man har udgravet trappetrin og bygget et vagttårn på toppen. Men mon det hele engang var en bygning? Masada er en gammel fæstning i det sydlige Israels ørken. Det er bygget på et plateau med udsigt over det døde hav. Når man begynder at zoome ind på bakken, så kan det være svært at se, hvad der er ruiner og hvad der er såkaldt naturlig bakke. Og vi fortsætter i Afrika. Og lad os bare se på de næste steder uden al min indtale, for jeg bliver bare ved med at gentage mig selv. Det næste stykke vil handle om bjerge. Men før vi går i gang, så skal vi lige have definitionen på et bjerg. Og her har jeg kopieret det, som Jen altid bruger på sin kanal, blot i en dansk udgave. Bjerge forstås generelt som større end bakker, men udtrykket har ingen standardiseret geologisk betydning. Nogle forskere mener, at dette bjerg faktisk er en pyramide
mens andre siger, at det er nonsens. De mener, at højden på denne pyramide strækker sig op til 1,8 kilometer og er omgivet af 100 mindre pyramider i komplekset. Og så skal vi en tur op til vores norske venner i Svalbard. Og når man kigger hernede fra, så ligner toppen levn fra gamle ruiner. Og det her var det eneste billede, jeg kunne finde sådan tæt på. Jamen hvad er det, du siger, Heidi? At dette bjerg ikke er naturligt skabt? Og så er det vist blevet tid til en beroligende ged. Ja, den kunne vi nok have haft brug for lidt tidligere, men bedre sent end aldrig. Stop the video. Stop. This is too much. Hey! Get the calming goat. Where's the calming goat? Jeez Louise, I'm gonna be your calming goat. My calming goat? That's right. Let's try some deep, relaxing breaths. Mount Richards i Canada er også virkelig interessant. Og jeg har samlet en række billeder, som jeg bare synes, vi skal kigge på. Toppen af det her bjerg i Ecuador ser også menneskeskabt ud. Og så ved jeg ikke, hvad jeg synes, det her ligner. Men jeg synes, jeg lige skulle have lov at se de flotte billeder fra Frankrig. Og lad os slutte af med Indien, hvor man har bygget det her kloster helt op på bjergsiden. Nu hvor vi har været forbi et kloster, så synes jeg lige, at jeg vil nævne en lille historie. Og ja, den historie endte jeg med at bruge flere uger på, men jeg tror, jeg har fundet frem til den mystiske Dr. Jarl i den meget omtalte historie fra Tibet
med munke, der kunne bruge antityngdekraft til at få sten til at svæve. Inden vi hopper ud i det, så vil jeg lige nævne, at vi jo i dag har fundet frem til lignende teknikker, dog i en meget mindre skala. Og de bruger lydbølger til at løfte objekter med. Og her indfanger lydbølgerne objektet som i en fælde, og kan via lydbølgernes akustiske strålingskraft flytte et objekt og manipulere det meget præcist. Nå, men til de af jer, der ikke kender historien, så vil jeg lige give en meget kort fortælling af den her. Vi skal tilbage til 1939, hvor vi hører om en ukendt svensker ved navn Dr. Jarl. Han studerede medicin på Oxford og blev herigennem venner med en tibetansk munk. Senere blev Jarl hentet til Tibet, hvor han reddede en syg munk, og herfra får han indsigt i noget, som de færreste får lov til. Han oplevede nemlig, hvordan munke ved hjælp af lydbølger kunne ophæve tyngdekraften og løfte meget tunge sten. Det hele er meget omhyggeligt forklaret med tegninger og matematiske udregninger, og der blev anvendt 19 musikinstrumenter, og det var 13 trommer og 6 trompeter, og så ca. 200 munke. Hver tromme var åben i den ene ende, og den åbne side var peget direkte mod stenen, som skulle løftes. Efter et par minutter begyndte stenen at vakle, og munkene ville vippe deres trompeter og trommer opad. Og i takt med, at de gjorde det, svævede stenblokken med, som om den blev løftet af usynlige hænder. Jarl filmede det hele, men hans film blev konfiskeret, da han kom hjem, og ville først blive offentliggjort 50 år senere, altså i 1990. Hvis du vil have den fulde historie, så er der massevis af videoer og artikler af det på nettet. Det er nemlig sådan, at hvis man søger på Google, så kommer der rigtig mange resultater frem, og det er alle sammen den samme historie, der kopieres igen og igen. En af dem, der har publiceret denne historie, og som har været med til at gøre den populær, er David Childress. Det gør han i sin bog Anti-Gravity and the World Grid. David har historien fra Bruce Cady, og vi ved blandt andet, at David og andre kendte som Greg Braden har fulgt Bruce Cadys arbejde. I 1996 var de til et foredrag med Bruce, hvor han fortalte om gammel videnskab, der blev klassificeret som tophemmeligt. Bruce Cady har udgivet flere bøger. Han var flypilot og forfatter, og han læste engang en artikel fra den svenske Olof Alexandersson, udgivet i det tyske magasin Implosion nummer 13. Olof var elektroingeniør og filosof, og han havde stor interesse i Victor Schaubergers arbejde. Det var Victor, der havde skrevet teksten i Implosion, og det er blandt andet fra Victor, at vi har ideen om vortexvand, altså levende og struktureret vand. Nå, men Victor har sin fortælling fra Henry Kjellson, en svensk luftfartingeniør og forfatter. Han har udgivet flere bøger, og i bogen Forsvunden teknik fortæller han historien om Dr. Jarl. Det var tilbage i 1939, at han lavede en sketch af begivenhederne i Tibet på baggrund af Dr. Jarls fortællinger. Samme år i 1939 var Henry måske til et foredrag i The International Club i Stockholm, hvor filmarkitekten Rudolf von Lindauer holdt et foredrag, der mindede meget om det, vi hører med Dr. Jarls historie. Rudolf fortæller, at han blev optaget i et secret society efter at have reddet en kineser ud af en livsfarlig situation, og herfra fik adgang til nogle af Tibets største hemmeligheder. Samme år, den 17. september 1939, er der en artikel i det svenske blad Stockholms Tidende, hvor Rudolf også fortæller om disse eventyr fra Tibet. Rudolfs kone Ebba var dog skeptisk over hans fortællinger. Og det leder os til spørgsmålet, hvem var Dr. Jarl? Efter ugers søgen og millioner af sider åbne, var jeg sikker på, at jeg havde fundet ham. Men
I min søgen fandt jeg også 2 interessante svenske bloggere, som begge har skrevet meget om denne historie, både Håkan Blomqvist og Claes Svan. Jeg har mailet lidt frem og tilbage med Claes, fordi Claes fortæller, at han har lavet et interview med Dr. Jarls enke tilbage i 2001. Og han fortæller mig, at den jeg troede var Dr. Jarl ikke er korrekt. Ifølge Claes er den rigtige Dr. Jarl Knut George Daniel af Buren, og Claes vil i løbet af i år, måske, lave en rapport om sit gamle interview. Han nævner, at ifølge Knuts enke, så var Knut en mand med en livlig fantasi. Så mere ved jeg ikke, og det er meget lidt, jeg kunne finde om denne Knut. Det har været nemmere at finde noget om hans forfædre. Ja, så der gik lidt uger med det. Og selvom det hele virker som en god historie, så er der alligevel noget, der kilder nysgerrigheden. Og jeg vil også lige nævne, at på samme tid var der meget andet, der påvirkede os omkring mystikken fra Østen. Ja, selv Hitler og Nazi havde interesse i det og havde en ekspedition i Tibet i årene omkring 1939. Derudover var der Helena Blavatsky, som havde stor indflydelse på området, samt Spalding, Hooke og mange andre. Anyway, hvem ved? I hvert fald glæder jeg mig til at læse Claes' resumé af mødet med Knuts enke. Og der er jo meget i vores verden, der peger mod en forsvunden teknik. En viden, der er væk. Og vi skal faktisk ikke ret langt tilbage. Vi skal ikke længere tilbage end til 2004, hvor man genopdagede den cement, som byggede det meste af Amerika. Af en eller anden årsag må vi have haft et kollektivt hukommelsestab. Rosendal Cement var nemlig grundlag for rigtig mange historiske bygninger. Det fandt man ud af, da man skulle restaurere Fort Adams og Fort Jefferson. Man testede væggen for at undersøge, hvad det var for en mørtel, der holdt murstenene sammen. Men mørtlen var utrolig stærk, og det var svært at få stykker ud selv med en borehammer. Det var virkelig holdt godt sammen, og alle blev ved med at fortælle, at det var kalkmørtel, men det kunne de ikke få helt til at passe. De fandt frem til, at det var Rosendal Cement. En lokal mand fra det område, hvor cementen kom fra, fortalte, at alle der vidste, at det meste af Amerika var blevet bygget med Rosendal Cement. Det kunne godt være, at han vidste det, men det var der altså ingen andre, der gjorde, og heller ikke eksperterne. Det var vigtig viden, der på en eller anden måde var blevet glemt, og pludselig var der ingen, der vidste, hvad det var. I stedet var de fleste begyndt at bruge den billigere Portland cement, som stort set kunne produceres alle steder. Udover den mørtel, der blev anvendt, så var man næsten mere imponeret over, hvordan de havde fragtet de 16 millioner mursten til øen. Fort Jefferson, som ligger ud for Floridas kyst, er den største murstenskonstruktion i USA. Kan du forestille dig at bygge sådan et sted ved hjælp af æsler? Først har man skulle fragte det hele til kysten og dernæst med båd. Ifølge historien blev de 16 millioner mursten og alle andre byggematerialer som træ, jern og andet metalarbejde fragtet mindst 110 km af søvejen i træbåde på det sidste stykke af deres rejse. Og i dag bygger vi ikke engang bygninger, der holder en fjerdedel af den tid, som fortet har stået her.
Rosendal cement blev anvendt i mange tusinder konstruktioner, heriblandt historisk arkitektur. Og for at nævne et par eksempler, så blev der bygget over 150 kanalsystemer, mange vandsystemer i flere stater, over 50 bastioner, monumenter, broer, hovedstadsbygninger, museer og andre regeringsbygninger. Og jeg vil bare slutte denne del af med, hvor fascineret jeg er af de gamle starforts eller bastioner, og især mængden af dem rundt om i verden. Og nu hvor vi er ved historiske bygninger, så vil jeg lige nævne Minneapolis City Hall. Den første sten blev lagt i 1891, og selvom byggeriet ikke sluttede officielt før år 1906, stod det strukturelle ydre stort set færdigt ved udgangen af 1895. Det vil sige, fra den første sten var lagt til det ydre stod færdigt, tog det kun omkring 4 år. Det er minimalt, hvad der findes af billeder af byggeriet. Den største blok af granit vejede 21 tons og blev bragt fra Ortonville, Minnesota. For mig ligner det mere noget, der er blevet støbt. En blanding af noget, der ligner granit, som er støbt, som man byggede det. Og hvorfor eksisterer der ikke en masse tegninger, billeder og fotos af disse store byggerier? Smukt, det er det. Og vores bygninger i dag falmer ved siden af disse vidundere, vi formåede at bygge i fortiden. For et par år siden begyndte en af mine venner på uddannelsen som bygningsingeniør. Og her blev de fortalt, at det ikke er længe siden, at det vi byggede var skrammel. At det nærmest var 50-50, om det stod eller faldt, når det var færdigt. Dog er det noget andet, vi ser gennem vores historie. Og det er, at det ikke er mange år siden, vi byggede de mest fantastiske ting. Eller store byer, der blev færdigbygget på få år. Eller kig lidt på de gamle World Fairs, som er endnu et mysterie, når man først begynder at dykke ned i det.